Bagne og præsidenten har nu fået lavet huller i ørerne. Men ifølge Bagne har præsidenten fået sin ørering sat i det forkerte øre. Hvorfor kan du ikke være glad på min vej? Det er jeg sgu da ikke, fordi du kan sgu da ikke gå rundt sådan. Skynd dig at få den ud for helvede. Skynd dig at få den ud, du har fået den i bøsseøret. Han har sat den i et forkert øre. Skynd dig ind og få den ud. Der er ikke noget, der hedder det forkerte øre, Bagne. Det er der sat med dig, du har fået den i et forkert øre. Det der, de gider ikke høre på. Prøv lige at se på ham. Så kom der lige en. Det har jeg ikke lyst til at stå model til. Hey, det der, der kommer en bøsse der. Jeg er lige glad, Bagne. Så kald det bøsseøre, hvis du vil. Det er det. Jeg er lige glad. Jeg er glad for min ørering. Kan du ikke forstå det? Det er bøsseøre. Jeg er glad for min ørering. Så lad mig da være glad for den. Jeg gider ikke høre på det der. Så kommer han ud. Så har han bare valgt at få det i det øre, hvor man sender det til Lallemang. At man er homos. Man er homoseksuel. For helvede det der. Fisse! Hold kæft, du. Jeg er helt op at køre nu. Jeg har sat mig aldrig oplevet noget, så grineren der. For satan, du.